du har altid sagt, at jeg synger godt. Det skulle du aldrig have gjort. Fordi at nu har jeg skrevet en sang til dig. Silja, der har skrevet en sang til sin kommende mand, som hun vil synge til deres bryllup. Nu er hun kommet i tvivl om, at hendes sangstemme kan bære det. Det rager ikke andre mennesker. Hun skal ikke øve sig på den her sang. Hun sætter sig afsted på en spindeltrap, der betyder noget for dem. Fordi engang noget med at efter Crazy Daisy kl. 4. Og så siger hun, den her ville jeg have sunget til vores bryllup, men den er sgu kun til dig, skat. Jeg ville have spillet en sang med guitar til min eksmand og til vores bryllup. Og øvede mig rigtig, rigtig længe. 3 måneder to be exact. Og kunne bare mærke, hvor længe jeg kom på det der bryllup der. Det skal jeg ikke. Det er jo ikke, fordi hun skal stille sig op og performe. Nej, som en koncert. Nej, nej. Så skal hun stille sig op og sige, jeg ved godt, jeg ikke er den bedste i verden til at synge, men jeg har faktisk noget, der skal synges til dig. Og jeg skal synge så meget til dig, at de skal alle sammen høre det, fordi de skal også vide, hvor meget jeg elsker dig. Kærlighed handler om ærlighed. Og du, skat, du har altid sagt, at jeg synger godt. Det skulle du aldrig have gjort. Fordi at nu har jeg skrevet en sang til dig.